I dag skal det handle om sygdom og spillejobs. Jeg er Andrea Krygerholm fra Revoice.dk, og jeg hjælper sangere, der ønsker sig en mere fri og fokuseret stemme, og min særlige ekspertise det er at arbejde med folk, der har stemmeproblemer. Jeg går ud fra, at du kigger med her, fordi du har en særlig interesse i det her med stemmeproblemer, og særligt når vi er i den her tid, hvor der er virkelig højt aktivitetsniveau, og så samtidig rigtig meget sygdom i omløb. Det har jeg også selv været ramt af i den her tid, og det er bare mega frustrerende. Jeg har lovet, at jeg i dag vil fortælle lidt omkring, hvordan man kan forebygge, og hvad man kan gøre, når det er sket, og hvad man kan gøre bagefter. Noget af det, man kan gøre først og fremmest i forhold til at passe på sig selv, så er det netop at sørge for at få sin søvn, og få mad, og få de vitaminer, vi nu har brug for. Altså jeg tager altid ekstra C-vitamin i den her periode, simpelthen for at være helt sikker på, at jeg ikke bliver ramt af noget som helst. Så det her med sådan at få dækket de basale behov, jeg ved godt, det er fuldstændig basalt. Men det er faktisk også ret smart, at man netop sørger for at passe på sig selv. Fordi hvis man så ikke får sovet nok, jamen så kan man virkelig også meget nemmere blive ramt af sygdom. Så kan man selvfølgelig også sørge for at undgå at få træk. Og altså, nu, der er mange af os sangere, der altid går rundt med et tørklæde. Det gør jeg faktisk også som regel. Nu har jeg lige sådan lidt højhalset på her. Men det her med at sørge for ikke at blive kold i det her område, det gør faktisk, at man bare lige er lidt mindre sårbar. Og jeg ved godt, at nogle af os er måske en lille smule pyldret med det, men ikke desto mindre. Hvad vi end kan gøre for at passe på os selv, det er jo det er det bedste, vi kan gøre. Så hvis vi i første omgang simpelthen undgår, at der sker noget, at vi sørger for at passe godt på os selv til en start. Fordi at vi kan ikke holde til at gå rundt uden tøj på, og vi kan ikke holde til at sidde i træk, fordi det er bare lidt mere sart, når vores instrument er en del af vores krop. Noget af det, som jeg også gør, simpelthen for at skabe et godt fundament for min stemme, det er at lave sangerkropstræning, og det er der nogle af jer, der har hørt om før, og det er ikke den eneste ting, man kan gøre, men det er virkelig en rigtig god måde at få skabt en god balance i kroppen, sådan så den er mere modstandsdygtig, så hvis man netop kommer til en periode, hvor der er en overbelastning, at man hoster meget, at man har ondt i halsen, at man er forkølet, jamen så er kroppen bare et lidt andet sted, at man ligesom kan bygge kroppen op. Sangerkropstræning er nogle helt konkrete fysiske øvelser, hvor man afspænder de muskler, som måske spænder lidt forkert, og at man så optræner de muskler, der gør, at vi meget nemmere kan trække vejret, og at vi kan få en god sangerkropsholdning, hvor vi simpelthen får trænet det, sådan så det er integreret i kroppen, og vi ikke skal tænke over det, når vi står i den situation, hvor vi skal performe og bare kan fyre den af, fordi at kroppen faktisk kan huske, hvordan den skal stå, og den skal huske, hvordan den trækker vejret, og kan huske, hvordan man får støtten til at fungere rigtig godt. Fordi lige præcis det der med stemmeproblemer, det opstår, når der ikke er nogen balance i kroppen. Og det er jo nogle gange sygdommen, der kan gøre, at vi kommer ud af balance. Og altså netop, hvis vi hoster og har meget slim, jamen så vil kroppen begynde at kompensere, så vil der begynde at opstå spændinger, og det er der helt sikkert nogle af jer, der har oplevet, at det kan spænde til i nakken, i kæben, i tungen, og det kan spænde til her omkring struben, og det er simpelthen utrolig ubehageligt. Og det er selvfølgelig noget, der sker, når kroppen prøver på at sige til os, hey, du skal slappe af. Det er nu, du skal trække stikket. Og før jeg går videre til at fortælle, hvad man så kan gøre, så vil jeg jo sige, at hvis du er syg, så går jeg faktisk rigtig meget ind for, at man tillader sig selv at være syg. Nogle gange, så er det bedste, man kan gøre, det er at melde fra, og det er at lægge sig under dynen og tillade sig selv at være syg, fordi det er det, kroppen prøver på at fortælle dig. Så, når det så er sagt, så er der jo nogle gange, hvor vi er lidt på grænsen. Hvor vi er sådan lige, om jeg er bare lige lidt forkølet, om jeg er bare lige jeg er på vej ud af mit ondt i halsen. Fordi det er vigtigt, at vi ikke synger videre på noget, der gør ondt. Så hvis det gør ondt, så skal du altså stoppe. Uanset hvor meget du gerne vil, uanset hvor gerne du vil fyre den af til den her koncert, hvis du er syg og har ondt, så må du ikke synge ovenpå det. Fordi de her stemmeproblemer, de opstår, når der er den her ubalance, og det kan simpelthen, stemmelæberne er sådan nogle små, nogen der vibrerer lige så stille. Hvis der kommer et jævnt tryk nedefra, jamen så samler de sig, og så klinger de. Men når der er en ubalance, så bliver vi tit hæse. Så kommer der simpelthen
luft ved siden af stemmelæberne, så det kun er en del af stemmelæberne, der er lukket. Og så kan vi godt komme til at klemme mere sammen, enten i klangrummet omkring, eller at klemme sammen her på stemmelæbeniveau. Og hvis det sker, så kan vi simpelthen komme til at slide den her del af stemmen, sådan så vi laver en skade, som kan føre langt ind i det nye år, eller endnu længere endnu. Så man skal altså passe på. Pas på. Sørg for at lytte til din krop. Men når nu jeg så har sagt, at du selvfølgelig helst skal ligge dig ned, eller du helst skal tie stille, så er der altså noget, du kan gøre. Og udover selvfølgelig at gå all in på næseskylle, I kender godt de der næsehorn, hvor man skyller næsen, eller der er også nogle former for spray, der ligesom kan hjælpe, og Ekinafors, og nej, jeg får ikke nogen penge fra Ekinafors, men jeg synes altså, det hjælper selv, at man lige tager en lille smule i et glas vand, og så drikker det. Så alt, hvad vi overhovedet kan gøre for at afhjælpe symptomerne, det gør altså en forskel. Men når du så skal synge, så er det ekstremt vigtigt, at du er opmærksom på din holdning. Fordi hvis du står og er lidt faldet sammen, fordi hele din krop den er træt, og den er uoplagt, jamen så vil din stemme faktisk også få sværere ved at arbejde. Så vil du simpelthen få sværere ved at producere en sund lyd, og kan komme til at danne endnu flere spændinger omkring struben. Altså igen det her med stemmelæberne, at de kan komme til at klemme mere sammen her, eller at man kommer til at klemme i klangrummene her omkring, for simpelthen at få lyden til at blive mere komprimeret, for alligevel at få det til at fungere, så kommer vi til at klemme lidt. Og altså, hvis det ikke gør ondt, så må man gerne gøre det, men vær forsigtig og lyt til din krop. Sørg for eventuelt at gå lidt ekstra ned i knæ, så du virkelig er godt nede i din krop, og du sørger for at bære din støtte helt nedefra, så du netop har et godt flow på din stemme. Og så skal du mærke efter. Hvis der sker et eller andet, hvis du kan mærke, at nu er der ikke nogen stemme, jamen så, hvis du synger i kor, så kan du jo mime resten af koncerten, og stadigvæk se ud som om du er med, men så simpelthen pas på din stemme. Og hvis du er forsanger, jamen så kan det godt være, at det vil kræve et ekstra stykke arbejde i forhold til at varme op, og altså synge op og synge ned. For det er faktisk den næste ting, jeg gerne vil sige, det er, at vi kan nogle gange være rigtig gode til at huske det der med at varme op, og der tænker jeg faktisk at både varme kroppen rigtig godt op, så vi er fleksible i vores rygsøjle, og lænden er blød, og mavemuskulaturen er aktiveret, og ribbenene er aktive, og så videre, så videre. Der er masser af ting, vi kan gøre i forhold til at strække og åbne, og dem kender I garanteret godt, og ellers så har jeg selvfølgelig en hel masse flere øvelser, men det her med at sørge for at få kroppen rigtig godt varmet op. Så er det også rigtig vigtigt at få varmet stemmen op, og det kan man gøre helt blidt. Hvis man har hvis man lige tjekker sin stemme, sådan lige, har jeg egentlig alle mine toner, at man lige siger, er der nogle huller? I kunne faktisk godt høre lidt et hul ved mig. Jeg prøver lige igen. Ej, de er der faktisk alle sammen. Men hvis det er sådan, der mangler nogle huller, mangler nogle toner, så kan man godt høre det simpelthen, at det simpelthen siger, at der simpelthen er et hul, hvor der ikke er nogen toner, og så skal man altså lige være opmærksom på, om der måske er en begyndende hævelse, fordi hvis de her stemmelæber, de får for meget pres, så kan de godt begynde at hæve, og det er det, der godt kan føre til stemmeknuder, og det skal vi selvfølgelig helst undgå. Men hvis tonerne stadig er der, så er en måde, man kan lige så blidt varme op på, det er ved at knirke. Og når jeg siger, at man skal lige lave den der tester først, så er det simpelthen fordi, hvis man knirker oven på en hævelse, altså et ødem hedder det, på stemmelæberne, så kan man godt gøre det værre. Så lad være med at gøre det. Men man kan knirke, og det lyder sådan her. Så jeg egentlig bare laver vocal fry, altså laver sådan en lille bitte blød lyd, og jeg plejer faktisk at lave den bare sådan helt afslappet, og så går jeg over på tone, så jeg lige så stille for knirket den
de spændinger, eller hvis der er lidt slim for eksempel, så er det en meget sundere måde at få fjernet slim på, end ved at hoste igen, at man så simpelthen bare lige så stille lirker. Og det kan godt tage lidt tid. Og særligt hvis man er forkølet, så kan det godt tage lidt tid, men lige så stille blidt. Og det er her, du skal være opmærksom. Hvis du netop kan mærke, at du bliver slidt af det, så stop med det samme. Men hvis du kan mærke, at det giver mening for dig, at du ligesom kan mærke, at du får den der lille bitte smule slim, får det til at give sig, jamen så kan det faktisk være med til at fokusere stemmen rigtig meget. Så det er sådan en enkel måde at få varmet op på, og så selvfølgelig alle de stemmeøvelser, som du i forvejen plejer at lave. Sørg for at få strakt stemmen, sørg for at få fokuseret stemmen. Der er tusindvis af øvelser, du kender garanteret rigtig mange af dem. Så vil jeg tage det stille og roligt under selve koncerten, og så vil jeg være meget omhyggelig med os og få sunget ned igen. Og det kan godt bare være sådan nogle helt altså helt blide lyde, men at man ikke bare går fra peak performance koncert, og så går man i seng. Men at man lige får stemmen til at falde til ro igen, det kan altså virkelig være med til at gøre, at stemmeproblemerne ikke, altså at man ikke har problemer igen næste dag, men at man lige så stille får stemmen til at falde til ro igen. Og altså hvis man tænker på sådan noget som sportsudøvere og sådan noget, så varmer de jo faktisk også op, men de sørger også for at lave udstrækning bagefter. Og det tænker jeg også, prøv at tænke det lidt på samme måde. Varm rigtig godt op, sørg for at være varm, inden du skal performe, og så sørg for lige så stille at komme ud af det igen, så din stemme den bare falder til ro, inden du så går i seng, og selvfølgelig får en god nats søvn, og så tager det stille og roligt igen dagen efter. Det her, det var sådan lidt omkring, hvordan du kan forebygge, og hvad du kan gøre under, og hvad du kan gøre efter. Hvis det er sådan, at en sygdomsperiode fører til nogle spændinger i kroppen, som du ikke rigtig kan slippe ud af. Altså jeg har set rigtig mange, der både efter en overbelastningsskade, altså hvis der er en ubalance, og man kommer til at synge på det, jamen så kan det faktisk godt være, at man skal have lidt hjælp til at komme ud af det igen. Fordi nogle gange så er det, at vi får de her kompensatoriske spændinger i kroppen, og det er jo egentlig bare en hjælp til, at vi alligevel lyder af noget, at vi alligevel kan fokusere lyden. Men hvis det så gør, at vi simpelthen får en ny ubalance, som det kan være svært at komme ud af, så kan det godt være, at man skal have lidt hjælp til at komme ud af det. Og noget af det, som jeg blandt andet underviser i, det er sådan noget som strubemassage, altså hvordan man ligesom kan strække og massere det her område, men også hvordan man netop kan få kontakt til den dybe støtte i kroppen. Så sangerkropstræning og strubemassage er simpelthen en del af min daglige praksis som sanger og sangpædagog, fordi jeg simpelthen kan mærke, at det gør bare en kæmpe stor forskel. Det gør dels, at min krop har et godt udgangspunkt for at synge, men det gør også, at hvis der så opstår et eller andet, så ved jeg faktisk, hvad jeg skal gøre, og jeg ved, hvor jeg kan starte, og at hvis der er et problem her, så kan det godt være, at jeg skal starte op i nakken, eller mellem skulderbladene, eller hvordan det nu er. Så den der med at finde ud af, hvor er det, jeg starter henne, for at få den her spænding til at give sig. Og der underviser jeg blandt andet i det her med, hvordan man kan slippe kompensatoriske spændinger i kroppen, så man simpelthen får et bedre fundament for at synge. Så jeg håber, at det her det har givet dig noget, og hvis det er sådan, du tænker, ej, det her det lyder spændende, det vil jeg gerne høre mere om, så har jeg blandt andet et sangerkropstræningskursus, som jeg har åbnet for tilmeldingerne til nu, hvor man kan lære nogle helt enkle og meget overskuelige øvelser, sådan så man kan få skabt det her fundament for stemmen. Og jeg har så en overbygning, hvor man også kan få de her kompensatoriske spændinger i kroppen, hvordan man kan få skabt noget mere plads i det hele taget. Og altså jeg kan sige, det er ikke kun mig, der er også mange af dem, der arbejder med mig, der simpelthen kan mærke, at de har færre spændinger i kroppen, og at de står og taler anderledes, og at også deres talestemme er blevet anderledes, og at stemmen ligesom kan det, den ikke kunne før, altså lige pludselig synge høje toner, eller have den frihed, som man gerne vil have. Og så netop, at hvis man har brug for og går meget mere i dybden, så underviser jeg både, så man kan massere sig selv, men også hvordan man kan massere andre i strubemassage, altså hvordan man virkelig kan gå helt ind på de der meget små muskler og analysere hele det her sammenhæng, hvordan er det her, det påvirker hinanden, og hvordan er det påvirker min lyd. Og der er det jo super interessant, hvordan man nogle gange kan lave en lydtest, og så prøve at massere et sted, og så prøve at lave en lydtest igen, og så simpelthen kunne mærke og høre forskellen i
hvad er det for en lyd, hvad er det for en klang, hvad er det for nogle overtoner, jeg får med. Og det er noget af det, jeg bare synes, der er fuldstændig magisk ved at arbejde på den her måde. Men i hvert fald, tag kontakt til mig på andrea@revoice.dk, hvis du kunne lide den her sending, eller hvis du har et spørgsmål til noget, som jeg kunne tage op en anden gang, eller hvis du er interesseret i at høre mere om min forløb. Og hvis du ikke allerede har fået det, så kan jeg fortælle, at jeg har en lille gratis nakkeøvelse, som jeg lige lægger et link til, sådan så du kan få den lige med det samme. Og det er simpelthen en, der lige sætter dit hoved rigtig godt på plads i forhold til din rygsøjle. Og det vil du faktisk godt kunne høre forskel på, hvor dit hoved er henne, men det viser jeg mere i øvelsen. Tusind tak, fordi du kiggede med her. Jeg håber, vi ses en anden gang. Ha' en fantastisk dag.